Du må et stykke herhen, du kan ikke gå til pil. Jeg kommer før blå. Så der sker ikke noget hjemme. Ja, så skal du bare ramme os. Bare ramme efter os. En af os. Skal vi ikke bare lade dem vinde? Nej. Det er efter dem. Det gør man ikke. Du kan lige så godt være heldig, at den rammer et bueben eller et ben, og så render over. Det giver mig fandme ikke så nemt. Man skal ikke... Nej. Sådan skal man ikke. Hvem tror jeg, de vinder? Ja. Er der nede jo? Den vej? Den anden vej. Ja, men det er lige op på. Det er lige op på sådan en... Du ved den ikke? Op på... Ja. Bevæger sig lidt, kan jeg se. Tillykke! Er vi klar? Ja. 1, 2, 3. Det var tættest. Den blå. Nogen vil jo helst ikke lyse. Hvad du har haft her i sidst? Det gør vi. Teltet ryddes. Det er ikke, fordi jeg ikke gerne vil, men det er for jeres skyld. Ja, det slipper jeg for. Men krokket og så hesselager, det er der jo nogen af os, der forbinder med noget gammelt historie, som ligger mærkeligt nok 25 år tilbage. Og der var jo en flok, blandt andet en, der hedder Peter Persen, som heldigvis er til stede her i aften. Han har fået skyld for at være igangsætter af Kroketklubben i Hesselager. Og så vil jeg jo ikke gå ret meget ind i, at han har ikke været alene om det. Det kan han jo selv få lov til at fortælle. Så jeg vil gerne bede Peter Pedersen om at komme herop. Ja, og så velkommen herop. Men den her mikrofon her, den har du jo sikkert lidt styr på, hvordan man taler i den, ellers så er der en her ved siden af, der nok skal lære dig det. Men jeg vil gerne høre lidt om, hvordan hele det krokketshow er kommet til Hesselager. Er du klar det, Peter? Jeg skal prøve. Det er godt. Jeg skal prøve, altså, jeg blev bedt om at fortælle lidt om det. Lidt op. Okay. Lidt tættere på mig. Ja. Det var så lidt lettere, hvis jeg kunne skrive det hele på et stykke papir. Og så læste op, og det kan jeg ikke se til længere. Så det bliver kun med, at jeg kan huske det. Så det kan godt være, der kommer til at springe lidt i det.
Men det hele det startede jo med, at vi var 4 gutter, der mødtes heroppe på stadion. Og grunden til det var krukket, det var måske nok min skyld, så det må jeg undskylde. Jeg tror, det stammer fra, at jeg nok var lidt forsømt som barn. Jeg er født og opvokset på en gård over Vestjylland. Nærmere betegnet Ølgård Kommune. Og alle jer, der spiller krukket her omkring, de kender det derovre fra Ølgård Kommune. Altså, de er ikke nemt, hvad der sker med derovre. Og de er mange af dem derovre. Jeg husker tydeligt, som stor knægt, altså jeg har været omkring konfirmationsalderen lidt før og efter. Og vores far, han forsvandt hver eneste søndag eftermiddag ned på den lokale stadion. Og der gik han så også til krukket. Og så skulle min lillebror og jeg gå hjem og kaste køerne. Og det var arbejdsfordelingen dengang. Og det var vi meget utilfredse med. Så det var så det, der skete dengang. Og så, jamen så årene går, ikke også, og vi bliver voksne, og vi kommer ud og finder arbejde og stifter familie og hjem. Og lige pludselig en dag, så er der skulle gå 45 år. Og så skal vi på pension. Og hvad så? Og det spørgsmål, det får vi alle sammen stillet. Enten af naboer og venner bekendte. Når du nu skal på pension, hvad skal du så lave? Og der tror jeg nok, jeg kommer til at sige, at jeg skal prøve, om jeg kan finde nogen her i Hesland, der skal kokke. Og det er det, kom til at sige en par steder. Og pludselig en tidlig forårsaften i 1998, der ringede telefonen. Og manden i den anden ende, han præsenterer sig som Svend Aage Vistesen. Og jeg vidste godt, hvem han var, men vi kendte ikke hinanden dengang, vi boede der sådan enden af byen. Det slag jeg en stor by. Så sådan var det. Men han ville godt lide, for han havde hørt, at jeg gik og tænkte på de ting der. Så han ville godt lide at vide, hvad det var med fjolleri og hvad det skulle til for. Så vi fik en god snak om det. Og blev så enige om, at vi hver især finder en makker, og så mødes vi op på stadion den formiddag. Og det gjorde vi. Så nu han kom med Gerhard Andersen, og jeg har snakket med Børge Madsen, og vi mødtes så heroppe. Og fik en god snak om det, og blev så enige om, at vi kan da prøve at give det en chance. Men altså, vi har jo hverken til foreningspenge, eller rokkespil, eller regler, eller nogen ting. Så er der et lyst hår, der siger, at der med at prøve at ringe til DGI Svendborg. Dengang der var de afdeling i Svendborg. Det kunne da være, at de lå inde der og spille, de kunne låne ud. Og det blev så mit lod det der. Og det havde de. De havde ordentligt gjort 2 spil, vi kunne låne. Men de lå altså hen i Stenstrup-hallen, så der skulle godt gå hen og hen. Og jeg kommer så derhen, og hvor han snakkede med manden. Og det viser sig så, at de andre hans kone, der havde lånt det, de var bestyrpar derhen. Og de var for nogle år siden kommet op fra det nordjyske. Og deroppe, der spillede de også kort. Og så har de så prøvet at starte noget henne i Stenstrup. Og de har fundet et ægtepar, og de 4, de gik så og spillede derhen. Det var så det, der så hun var det. Men vi fik en god snak om det, og han fortæller så, at DGI, de har krokkerkontor over i Vingsted-centret. Der går vi for spil og regler og informationer om mange ting. Så det var en god ting. Men så når jeg får de der 2 spil, og jeg kører hjem, og hen ad vejen, så kommer vi i gang med det. Og jeg ringer til familien over i Jylland for at få nogle regler. Jeg kan da ikke huske alt det der. Men vi begynder at gå og spille, og vi har så også spillet nogle få uger. Så kom der flere, og vi gav med. Og det var fint, og nu havde vi 2 spil, vi har lånt, så der var plads til 8. Så det gik vi så hygge os med, efter de lidt hjemmelavede regler, vi havde på det tidspunkt. Og vi har så også fået fat i Vingsted-centret og fået nogle regler sendt ned. Men jo, en ting er så at læse, og den anden ting er at forstå det.
det kender jeg alle sammen. Men altså, det kom hen ad vejen. Og det skal så også siges, i løbet af sommeren, så fik vi en par instruktører hernede, og det hjalp os alt sammen. Men det var jo faktisk ikke ret længe. Så 2 spil, det var spillet for lidt. Jeg blev ved med at komme nogen, der ville spille. Og så igen snakker vi 4, som om der var ikke nu. Og vi har jo ikke nogen lille og blå nye spil for. Så vidste vi, der var noget, der hed en 5% pulje i Gudme Kommune. Og der kunne man så søge om midler i, som havde nogle idéer, man så prøve af. Og det gjorde vi så. Og vi søgte om 5.000, så forventede vi at få det halve. Og det passer så fint. Og det var så lige nok til, at vi kunne købe 2 spil. Så en helt komplet spil dengang. Og med buer, kugler, køller, pinde på det hele. Det kostede 1.205 kroner, inklusive fragt. Og det kan vi jo næsten købe 2 køller for i dag. Og så skal lige sige, at dengang der var der 3 kugler. De brugte, og det gjorde vi. Der er nogle få år indtil de PVC-kugler kom. Men og køllerne, de vejede ikke en 500-600 gram, ellers så smadrede vi de kugler der. Så sådan var det. Men nu har vi fået de der 2.500 kroner, så kan vi få 2 spil. Så nu købte jeg lidt igen. Og der blev ved med at komme nogen, og vi skulle på et tidspunkt af med de spil, vi har lånt. Så får du altså noget, der fandt på, vi prøver at søge til at give i Svendborg. Det kan være, at de har en lille pulje liggende. Vi søgte om 5.000, vi fik 2.500. Nu kunne vi så købe 2 spil mere, så nu har vi 4 spil. Og det var nok til den sommer der. Så det gik vi så meget der, og det vi har lånt fik vi afleveret igen. Så vi hygger os med det der, og da vi nåede hen i november måned, der var vi 15, der gik og spillede bare på den første sommer der. Men altså vi 4, vi var så også godt klar over nu, at vi var nødt til at gøre et eller andet ved det her. Fordi vi gik jo på lån af baner. Vi var ikke medlem nogen steder. Vi har lov til at låne fodboldbanerne og klubhuset, når det var nødvendigt. Og det var vi selvfølgelig meget taknemmelige for jer. Så da vi nåede hen i november måned, så blev vi enige om, at vi blev nødt til at lige prøve at kalde alle ind til et møde. Og så finde ud af, om de kom igen til næste år eller hvad. Og det var vi så heldige, at alle mødte op. Og der var fuldt opbakning til, at vi skulle starte igen året efter det. Lidt højere, Peter. Ja, og der var fuld enighed om, at vi skulle starte året efter igen. Men så var vi så nødt til at få lavet nogle regler. Fordi jeg kunne ikke blive ved med at gå på lånte baner der, så vi var helt enige om, at vi skrev en ansøgning til HFS, til formanden Bent Nergård, og søger om optagelse i Eslager Forening Sportsklubber, som en afdeling der. Og den blev sendt sidst i november, og for HFS' generalforsamling i 99 i februar måned, der blev vi optaget. Så nu kørte det. Nu kunne vi begynde at køre kontingent, og så kunne vi også begynde at købe spil ind efterhånden, som der var behov for det. Og så kunne vi så se, at vores egne spillere, de var begyndt selv at købe køller. Så nu blev det lidt billigere at købe spil ind der. Så der var nu kørt det hele bare. Det var rigtig godt. Jeg tror, ja. Og så kommer vi hen til 99, og vi starter op der. Og det kører også fint, og der blev sgu ved med at komme nogen, der vil være med. Så vi skulle blive ved med at købe hjem. Så sommeren gik, og vi havde nogle instruktører ind over os til at forklare os lidt om det og sådan forskellige ting. Da vi så når hen over sommeren, hen i efteråret der, november, hvor vi ligesom skal til at få lidt juleferie og sådan,
Så mente vi 4 der, vi var nødt til at ligesom gøre et eller andet her ved årsskiftet. Det skal så lige siges, at det møde, vi havde der i november 98, der blev også nedsat et udvalg til Storfald. Det skulle der jo, og den bestod, og det var så enighed om, at der skulle være 5 medlemmer. Så var der altid nogle sparringspartnere, og så skulle der være en udvalg. Og medlemmerne der, det blev Leif Stenbjerg, Fjord Madsen, Gerhard Andersen, og blev kasserer. Han var i forvejen kasserer for HFS. Svend Vistesen, han blev næstformand og sekretær. Og de valgte så, at jeg skulle være formand. Og det kørte så det der. Så det var sådan set meget godt. Da vi så når hen i november måned i 99, var vi så også enige om i udvalget, at vi er nødt til at prøve at samle hele flokken igen. For at høre, hvordan er sommeren gået, og hvordan er det, så der nogle ønsker og sådan nogle ting. Og på det tidspunkt var vi oppe på 23 medlemmer, og de var der alle sammen til hver årsmøde. Vi kunne ikke kalde det generalforsamling, for det var jo klub i klubben. Så det blev kaldt årsmøde. Og så har vi så lavet en besked julefrokost bagefter. Så det kørte og det fungerer rigtig godt det der. Og så kommer vi hen til 2000. Og stadigvæk så har vi haft instruktører på ud, og vi bliver klogere og klogere, og får lidt mere forstand på det. Så var der nogen, der vil til at prøve at begynde at spille turnering. Jeg vil godt lige prøve at deltage lidt i en gang, der hedder det amtsmesterskabet. Det var Ole Ravn, og det var Arne Gravndal. Og de begyndte at spille der, og de vandt sgu. Fordi de skulle spille imod de 2 hen fra Stenstrup. Der var ikke så mange andre spil om det. Så de var næsten selv skrevet alle sammen. Men altså, det endte med, at Ole Ravn og Arne Gravndal, de vandt. Og kommer til Danmarks mesterskab, og der blev de nummer 3. Og det synes jeg, det var rigtig flot allerede efter 2 år her. Og så blev det så ved med at udvikle sig med årene, ikke også, og helt op til det, vi er i dag. Så det er sådan set de ting, der ligger i det der. Så var der også nogen, der mente nu, at vi haft det her julefrokost der. Det var kun medlemmerne. Men vi var først ligesom løbet ind på, at det kunne vi slå og arrangere et eller andet, hvor ægtefællerne kunne være med. For det var ikke alle ægtefæller, der var med op og spille. Men altså de ægtefæller, der gik hjemme, for dem med også. Så begyndte vi at arrangere nogle udflugter, busture. Og det kørte der godt i 3 år. Så var det ligesom så, nej, det kan jeg få mere. For så var Storebæltsbroen kommet, og Øresundsbroen var kommet, og så var folk over at se det der, og de kørte jo selv. Så det var så det, der stoppede det der. Og så i stedet for, så indlagde vi grillaften. Og den kører stadigvæk, jeg har næsten lige for nylig været afholdt, så det kører rigtig fint stadigvæk. Og den næste så kom på programmer som fast. Det var vinterfesten. Det var kaldet det mente, at vi sad her den her lange vinter i februar måned. En mørk tid, der kunne vi godt trænge til lige at komme lidt sammen og hygge os lidt. Så han foreslog, at vi fik lavet sådan en vinterfest der. Og det kører også stadigvæk, så de 3 arrangementer, de kører. Og der var altid ægtefæller med på dem alle sammen, så det er vi rigtig godt at hygge os med. Og jamen, hvad der så ellers er sket, det er jo sådan set, det ved I sådan set alle sammen nu. Det her, det var noget, der skete længe før nogen af jer kom med, eller mange af jer kom med i hvert fald. Så, men helt fra starten, nu var det så desværre at sige, det er der kun skal over mig tilbage. Det var synd for Gerhard, han faldt fra her i foråret. Det kunne have dejligt at have ham med i det. Og sådan er det. Og det er ikke ret mange dage siden, jeg var nede ved Skanova, og vi så snakkede om klubben. Og hvor glade vi var ved at komme i klubben. Og også at vi synes, det kører så godt.
Og det ved jeg, det skyldes 3 ting. Vi har rigtig gode forhold deroppe. En gode baner, en god klubsociale, og dem kan vi bruge næsten som vi har behov for. Nummer 2 det er, at vi har et rigtig godt udvalg. Vi gør et stort arbejde. Og vi har aldrig oplevet, at der er problemer med at få nogen til at gå ind i udvalget. Så vi oplever, at I arbejder godt sammen. Og vi er gode til at ligesom hanke op i os, hvis ikke vi sørger for at få meldt til, når vi inviterer ud til andre klubber og sådan noget. Og det er jeg rigtig god til. Tak skal I have. Og til sidst, og så er det absolut ikke mindst, så alle medlemmerne, de er rigtig, rigtig gode til at bakke op om klubben. Og hvis ikke de var det, så var det heller ikke noget. Så det er sådan set, hvad jeg kan lige stå her og nu og finde på, ikke også? Så der kunne siges meget mere, det går på tværs at høre på. Så jeg vil også rigtig hjertelig tillykke med jubilæet. Og jeg håber på, at den lever over 25 år endnu. Så 50 år for det. Tak. Ja. Kurt er jo den store kunstner, så han skal være mikrofonen i hånden. Peter, det var en helt utrolig historie, at du har berettet om, og udelukkende på hukommelsen i det. Vi er jo godt har kendskab til, at synet er svækket. Men ikke desto mindre er nu er Svend Aage lige valgt at holde med det aktive spil, men ellers er I to utrolig gode til at ramme, og dig især på trods af, hvis bare Svend Aage har sætter sig lige der, hvor du skal ramme, så gør du det. Det er ganske imponerende. På vegne af Hessager Forenede Sportsklubber har vi besluttet, at vi vil gøre dig til æresmedlem her i klubben. Og diplomen for dette vil du få overrakt på næste tirsdag. Var det sådan? Den 10. bliver der sagt. Den 10. Okay. I forbindelse med uddelingen af pokalerne her. I forbindelse med. Så endnu en gang hjertelig tillykke med jubilæet og held og lykke fremover. Okay. Tusind mange tak. Det var bestemt ikke noget, man kunne forvente. Og, altså, jeg hørte det, jeg var formand, så jeg er sådan set den, der har lavet mindst. Så er meget, det kan jeg slet ikke forstå. Tusind tak. For mere end 40 år siden. Grunden til, at jeg lige vil sige lidt, det er, at jeg synes, at af hensyn til krokket, der synes jeg, at det har været meget spændende at høre Peters oplæg med, hvordan man startede krokketafdelingen i sin tid. Og jeg vil sige, at jeg synes, at krokket, det er jo en af de afdelinger i foreningen, der gør det rigtig flot. Det gør de dels både med kammeratskab, sammenhold og det sociale. Og netop det der med, at man er god til at lave nogle ting og nogle sammenkomster, det synes jeg, at det har været rigtig godt at følge jeres færd gennem de 25 år, I nu har eksisteret. Jeg vil også gerne selv starte med at spille krokke. Indtil videre så er det golfen, der trækker lidt. Men jeg håber, at det lykkes mig at komme i gang på et eller andet tidspunkt. Men da jeg så hørte omkring i sportsugen her,
at vi fejrede jeres jubilæum, så sagde jeg, at jeg synes, det er rigtig godt. Og det var en af de ting, at jeg synes, at jeg gerne vil bidrage med. Det var netop at være med til at servicere jer i aften, og derfor har jeg været glad ved at have samarbejde med Annelise her i aften. Så tak for det, og endnu en gang god jul fremover. Men i hvert fald før i tiden var der jo forskel på sproget nede i Ollerup, hvor jeg kommer fra, og så i Hesselær. Altså der var jo forskel. Det er der nok ikke så meget mere. Men nu tager jeg en historie, som er inden for Vestfyn, så er det sgu lige meget om det er Ollerup eller det er Hesselær. Jeg har nemlig en historie, der handler om, jeg kan jo se på jer, de fleste af jer, I er i den alder, hvor I kan godt huske, at der var nogle togbaner her på Fyn. Der var jo den der langsommelige fra Svendborg til Nyborg, som kom her forbi. Det var sgu godt nok en dagsrejse, da vi skulle fra Svendborg til Nyborg med den. Jeg får lige gøre opmærksom på, hvis I ikke har set det. Viadukten hen i Langå, den er da godt nok blevet udsmykket. Hold det op, og det er flot. Super. Nå, men der var også en togbane fra Forborg til Svendborg. Men der var en fra Forborg til Ringe. Og så var der en fra Assens til Tommerup. De havde jo en sukkerfabrik nede i Assens. Og der var rigtig mange roer, der skulle flyttes den ene vej, og sukker den anden vej. Nå, men der her kommer så en historie dernede fra Assens, der hedder, at toget kører, hvis vejret er til. Den gælder endnu. Ja. Så nede i Assens, der har vi et tog, der sådan flere gange om dagen kører om et Tommerup til og tilbage igen. Altså hvis vejret er til det. Forleden der traf jeg at komme med som fyrbør på lokomotivet, og det gik jo egentlig så underligt til, det skulle næsten til at forklare. Men se, jeg har en svoger, der har en søster, der hedder Sofie. Og hun har sysselsættelse som blomsterstativflytterske. Det er derfor, jeg ikke drak en øl før. Blomsterstativflytterske i et sommerforlystelsesetablissement. Hun er fødselsdag, og min svoger har vi gerne sendt hende en pakke. Men han skulle så ned på banegården og sende den her pakke, men det kunne have ikke, fordi han lå i sengen med angina. Jeg tror, angina det er altså en sygdom, det er ikke en pige. Men det er vist noget med angina, er det ikke noget med hjertet, det er noget, der gør skide. Jo. Ja. Nå, men han kunne altså gå ned på banen. Og så sagde jeg til ham, at det er aldrig været det, fordi når jeg sådan selv skal sige det, så er jeg da en villig mandsperson, og jeg kan da nemt gå ned og sætte en pakke for dig. Ja, som du ved det, så er det sgu godt. Så jeg gik ned på Assens banegård. Og der holdt jo toget klar, lokomotivet med Darby op, og så var der var en passager, altså en vogn til passagererne, og der var en til gods, og så var der 3 hvide ølvogne. Ja, med tomme flasker forstås. Fordi søluften, den tager sgu dernede ved Lillebælt. Nå, jeg gik hen til lokomotivet, og lokomotivfører her Marius. Han sat op på Keli og var ved at trække sild på en ståltråd. Ved det er han med røget sild ved siden af lokomotivfører. Goddag, Marius. Goddag. Tror du, der er mulighed for, at vi kommer til Tommerup i dag? Nej, det tror jeg, den lille Rall med, sagde Marius, fordi Harald, der plejer at fyre, har gået hjem. Her kom slævje med i halv gris, som vi har røget ned i skorstenen, mens vi kører til Tommerup. Og det er fordi, der kan nemt, altså, jeg har lovet Landbrugsforeningen 50 røgte sild til deres store fællesspisning ude i skovpavillonen i morgen. Og det er fordi, der kan nemt være 50 røgte sild og en halv gris. Men mine sild, de skal en lille ralmetsmar og røget spæk. Så jeg sagde nej, og så blev Harald sur, og så gik han hjem, og nu har jeg ingen til at fyre. Ja, om det aldrig være det, sagde jeg, fordi når jeg sådan selv skal sige det, så er jeg da en villig mandsperson, og jeg kan da nemt tage med og smide på stykke rismej på. Så det kommer man på det der. Jamen det er som du ved det, så kører vi til Ralde, sagde Marius. Og så gik jeg hen og vareskoede passagererne, der var 4. Ja, nu kunne de godt være klar, for nu kører vi lige om lidt. Og så fik jeg fat i stationsforstanderen, og han kom ud fra sit kontor med sådan
sådan noget rødplyses morgensko på, og et grønt flag i hånden. Og så har jeg sådan en gammel ryttepistol, som har brugt til at startskud. Er I rede? Sagde stationsforstanderen. Ja, vi er rede, sagde Marius. Jamen lad så stå til, og så slog han med krudt i bøsten, og så bam! Og så Marius har ovenfor i hand, og Darby begyndte at søvse ud af et hul, der var på scenen af kælen her. Og så kom vi ellers i gang. Og jeg siger, det gik sgu godt. Det gik nærmest som når vi kyler en gammel kasket. Oha, der er sgu sus i simskoene her. Så kom jeg til at se mig tilbage. Marius, det er fordi, jeg skal blande mig noget, som jeg har på steg på. Men vi har så vognene med. Nej, jeg tænkte den lille rallende nok, sagde Marius, for den her gamle kartoffelkåre, den plejer skudt at gå så gelinde. Nå, men så måtte vi stå af, og så måtte vi skubbe lokomotivet tilbage til Assens Banegård. Men det er bakgear, det var et stykke. Det er skudt sådan en, der skubber et lokomotiv, altså. Men vi fik det skubbet tilbage, og vi fik bundet vognen til med gammel klædsnor eller sådan noget. Og vi blev i hvert fald klar til at komme afsted. Og stationsforstanderen, har vi her givet os alle sammen kaffe i havet. Men nej tak, sagde Marius, for nu så står de jo oppe i Tommerup og kan forstå, hvor vi bliver af. Jamen så skal det være jeres egen skyld, sagde stationsforstanderen. Og så kunne der have et nyt mål krudt i bøssen, og så kom vi afsted. Og det gik også fint. Men de, der er kage nede ved Assens, de ved godt, at når vi kommer lidt nordpå der, så går det altså opad. Og jeg siger jer, selvom jeg smed det ene knip risbar på eller det andet, så var vi lige ved at gå i stå. Altså det var fordi der gik en gammel mand på krykker og solgte postkort ved siden af toget der. Hvis han havde skudt på, så var vi aldrig. Men vi kom op på toppen af bakken, og så holdt vi lige lidt, fordi Marius så skulle lige ud og se til silden nede i skorstenen. Men så gik det ellers ned. Alt, hvad den gamle den kunne strække ud. Jeg sagde, er det ligesom vi støger lidt? Jo, sagde Marius, nu skal du sgu passe på, når vi kommer hernede i Svagen, for der plejer vi gerne at vælte. Og der er nogen, der har hugget skinnerne og solgt dem som gamle jern, så det... Nej. Og du skulle nødigt komme noget til, siger han, Marius, for du har jo en stor familie. Ja, jeg har 9 børn, for når jeg selv skal sige det, så er jeg da en virkelig mandsperson. Men ved du, der skete ikke noget. Vi kom helt rundt i svingen der, og hen under aftenen, der nåede vi så til Tommerup station, og Marius har hoppet ned på perronen og hen til passagervognen og tog kampen af, og sagde, Tommerup, er der nogen, der skal til Dorters? Nej, det var der ikke. Det eneste, der var bemærket, var, at der var en af de 4, han var faldet under ud gennem et hul, der var i boligbevognen. Men ved I hvad? Han var gået i forvejen og havde taget tog til klokken. Så jeg tænkte på, det gik sgu lige så langsomt der, som den gamle Nyborg-banen gjorde her. Ja. Nå, men de her var så kommet videre. Og de fik jo så de andre 3 ud, og alt var godt. Det eneste, da vi stod hen i Tommerup, så opdagede vi, at pakken til min svoger, den jeg skulle glemme lige på Assens Banegård. Men ved I hvad, næste dag der sørgte jeg for at få den sendt med rutbilen, fordi når jeg selv skal sige det, så er jeg da en villig mandsperson.